Hvad så allesammen, velkommen til Krav til FIFA, velkommen tilbage til endnu flere squad building challenges på min kanal. Som I kan se her, så har vi altså et specielt kort med selveste danske Mike Jensen, som blev kåret til årets spiller i den norske Tippeliga. Og af den grund så har EA valgt at give ham det her monster af et kort. Nu kommer jeg så til at gå ind på noget mening, jeg ville have set hans kort, det kan man så ikke. I kan se det her i hvert fald. Ser rimelig bedst ud, og som nogen af jer nok ved, så har jeg også lavet min, det bedste danske hold squad bedre. Mike Jensen, han vil passe rimelig godt ind på det hold, lad os bare se det sådan. Så vi har ham altså som sagt her. Jeg vil hurtigt gennemgå den her squad building challenge, vise jer, hvordan man kan lave den billigt osv. Og så vil jeg samtidig også lige hurtigt lave tre af de her guldopgraderingspakker. Guldopgraderings squad building challenge, bare så jeg lige har nogle pakker at åbne sammen med. Men vi kan lige så godt starte med den her squad building challenge med Mike Jensen. Så vi starter selvfølgelig som altid med at tage kig på kravene, og vi kan se der. Det synes jeg er det fede ved det der. Det her, der er ikke nogen speciel vurdering holdet skal have, så allerede der er jeg meget, meget, meget glad. Det eneste, der er sådan rigtig irriterer mig, det er, at vi skal have en ugens holdspiller på, og det er bare sådan, det kan godt blive lidt dyrt. Vi skal have 5 Tippeligaen-spillere, 3 danske spillere, og så skal der være præcis 3 nationaliteter. Så det giver selvfølgelig meget mening, at man kan starte med at sige, okay, jamen den ene nationalitet, det er jo selvfølgelig dansk, fordi det skal der være på. Så vi skal selvfølgelig bare lige alle vores danske spillere ind. Vi har faktisk rimelig mange. Nu putter jeg dem bare ind, vi ser, hvordan vi kan få det til at give bedst kemi. Siden der ikke skal være nogen speciel, vurdering på spillerne, så tænker jeg faktisk, vi har ikke nogen fra Tippeligaen her. Desværre, det har ellers været fantastisk, men nu kan jeg se, det her det er vores danske spillere. Vi kan også kigge, hvad vi har i Tippeligaen, for der skal selvfølgelig også være nogle spillere. Der vil det være åbenlyst, at den anden nation, det skal være, det skal være Norge selvfølgelig, fordi de fleste spillere er fra Tippeligaen, som vi kan se, også dem vi har i klubben, er fra Norge. Så hvis vi nu starter med at finde dem, vi har, minimum 3 danske spillere, minimum 5 Tippeligaen spillere. Så noget man for eksempel kunne gøre, det var at bygge. Skal jeg lige se, det er lidt ærgerligt, vi ikke har. Okay, jeg tror jeg har en idé her måske. Hvis vi nu bruger danske spillere hernede, så er det de 3 danske spillere ind. Lad os måske ikke HMC Liga lige gå op der. Det tror jeg godt han kan i hvert fald, det håber jeg på. Selvfølgelig lavet information, så det er meget svært at lave, men fair nok. Så kunne man have sådan en som, for eksempel, så kunne man tage et kig på de her Tippeligaen spillere, og egentlig bare fylde dem ud på resten af pladserne, tænker jeg faktisk. Hvis vi går ned og kigger, vi har en venstrebacks, vi har en her faktisk. Har vi nogle højrebacks også? Ja, vi har ham der, det er fantastisk, det er faktisk skide godt. Nogle stadium, der har vi desværre ikke. Der kunne vi så putte en ekstra nation ind, det kunne vi faktisk godt, det kan jeg lige finde ud af. Hvis vi nu putter ham her op, har vi en angriber fra Tippeligaen, har vi heller ikke. Okay, og det er en lille problem, fordi vi har ikke nogen spillere fra Tippeligaen overhovedet, som ikke er nordmænd. Man kunne eventuelt tage, har vi ikke, kunne sætte ham herude måske. Så har vi i hvert fald, altså man kan godt have flere end 3 danske spillere selvfølgelig, så det er altid noget. Nogle ser mig her, vi har ham her også, andre. Egentlig hvad jeg skal putte ind, måske kan højbakken gå her, jeg ved ikke om det giver fuld kemi, det finder vi så selvfølgelig ud af. Ellers må vi ud og bare investere i en enkelt spiller. Vi kan i hvert fald lige se, vi har også nogle fra midtbanen, vi har ham her, Mikkelsen, jeg ved heller ikke om det går helt. Så nu har ham deroppe, så skal vi have en angriber fra Tippeligaen. Vi skal gerne have 95 kemi, det bliver meget, meget, meget presset. Jeg tror godt, det kan lade sig gøre. Vi kan også lige kigge, fordi der skal jo være minimum en ugens holdspiller. Så der kunne vi for eksempel kigge på, okay, hvad er den billigste ugens holdspiller, du kan få, som kunne passe ind på det her hold. Altså, det tror jeg faktisk lige, at vi kigger på først. Okay, så vi kan så allerede nu erfare, at hvis vi skal have en inform fra Tippeligaen, så er den eneste på markedet faktisk Mike Jensen. Og han er rimelig dyr, så der kunne man så håbe på, at man havde beholdt hans inform efter det danske hold, jeg byggede. Vi skal lige se, hvad den billigste er ham. Ingen gang, altså 50k, det er simpelthen for sygt. Det giver jeg ikke for en squad building challenge. Så der kunne man i hvert fald tage et kig på, hvad der ellers, fordi jeg kiggede også fra Superligaen. Der var ikke rigtig nogen, den eneste, der rigtig var, det var Skilatse fra Silkeborg. Og han passer bare ikke rigtig ind lige her. Så der er spørgsmålet. Og man skal kigge på de danske spillere, man har endnu en gang. Og så eventuelt prøve at tage det til en anden liga.
fordi der må være nogle billige informs et eller andet sted. Noget man også kunne gøre, det var for eksempel, nu sidder jeg og tænker, hvad der egentlig er, man kunne gøre. Hvis du også bare var en kæmpe faggot, så kunne du også bare smide en inform målmand på, og så bare så for alle andre for fuld kemi ud over ham. Så tror jeg faktisk også, det går op. Okay, jeg tror, jeg har en idé faktisk. Jeg kigger lige hurtigt på det. Okay, så efter lige at kigge på det bare en lille bitte smule tid, så ser det ud til, at jeg har den klaret her. Jeg skal så bare ud og købe resten af spillerne. Det jeg gjorde, det var, at jeg kiggede på, okay, hvad har jeg danske spillere, hvad har jeg TV-ligaen spillere, det så jeg også godt, jeg gjorde. Og så kiggede jeg så på, fordi der skulle være den her en ugens holdspiller, så kiggede jeg på, okay, hvem er den billigste fra altså ugens holdspiller, du kan finde overhovedet. Og der var faktisk ham her, Ramis, eller hvad fanden man udtaler det, Ramis, går for sådan, jeg tror det var 11-12 kr. Eller sådan noget, super, super billigt. Så jeg var sådan, okay, man kunne måske bruge ham, fordi jeg har også Daniel Vass heroppe, som giver et link ned til ham her, Bertelsen, så han får fuld kemi, og han giver et link ned til Ramis, som godt nok ikke får helt fuld kemi, men det hjælper på det, at have det der en gule link, og så linker han selvfølgelig bare til ham her, Kappa, ude på højre bakken, som by the way er 80 skills, som er forsvarsspiller, okay, sygt nok, det vidste jeg så ikke engang, og så er jeg sådan set bare fyldt, resten af pladserne ud, med, med Tippeligaen-spillere. Fordi så har vi de tre nationaliteter. Vi har dansk, norsk og spansk. Så nu skal jeg sådan set bare ud og have købt spillerne. Det her, det skal jeg lige sige, de her tre Tippeligaen-spillere, jeg har sat ind, jeg kommer bare til at bruge hvilken som helst. Jeg kommer bare til at bruge dem, der er billigst. Dem har sat jeg bare ind for, selvom det vil give fuld kemi. Så sådan set bare have tre hvilke som helst Tippeligaen-spillere. Bare de billigste, man kan finde derude. For så giver det fuld kemi. Så ja. Lad os egentlig bare få gjort det med det samme. Bum. 10,75k. Haps, siger jeg bare. Selvfølgelig, okay, nu har jeg 679 coins tilbage, men jeg har selvfølgelig spillere, jeg bare kan kviksælge. Jeg har sådan 1000 spillere i min klub længere eller andet. Jeg kan bare kviksælge nogle af dem for at få råd til resten, så intet problem. Men nu er det i hvert fald informen på plads. Alright, vi har været ude og investere i spillere, og som sagt, jeg købte bare de billigste spillere, der var. Det er faktisk super easy, så lad os bare sætte den til Norge, og så skal vi bare sætte spillerne ind. I kan også se, hvor meget jeg købte dem for endda, for at bevise jer, at det her, det er mega billigt. Vi skal lige have en CM'en der også, der har vi ham her. Og en højre midt, der har vi ham her. Og stadigvæk så går det op, selvfølgelig mange vil lige højre bakken, den tager jeg lige hurtigt bagefter. Det her, det er bare for at vise jer, hvor simpelt, hvor nemt det her, det kan gøres. Jeg har givet ikke engang 11k for ham her. Og for angriberen her gav jeg 200 coins. Ser man her gav jeg 350. Og for højre med den her gav jeg 550. Så rundt regnet så har jeg givet, ja, vi har 350 her plus, hvad er det, 560 her, det er 900 plus 200, det er 1100 coins. Og så plus ham her. Det er meget billigt. Det vil sige, at jeg har givet 11.850. Fuldstændig præcis. For der holder jeg selvfølgelig mange af lige højre bakken. Men det var faktisk super billigt. Jeg ved selvfølgelig godt, der er sikkert nogen af derude, der mangler lidt flere spillere fra Danmark eller fra Tippeligaen eller så videre. Men hvis, altså det er sådan set, det er det, jeg siger altid til jer. Fremover, hvis I åbner pakker, bare gem alle jeres spillere, fordi så jo, altså alle de her danske og de her norske spillere, jeg bare havde liggende, som jeg jo aldrig nogensinde ville komme til at bruge på et hold, selvfølgelig gemte jeg dem til netop det her. Nu kunne jeg bygge det her hold næsten gratis. Altså det eneste, der rigtig kostede noget, det var informen. Så man der var super billig. Så det er virkelig ikke dyrt. Selvfølgelig, hvis jeg sidder derude, mange af jer, og skal købe alle spillerne til, så kan det selvfølgelig godt blive lidt dyrere. Men det må I ligesom selv overveje. Okay, har jeg lyst til at give coins for det her? Men hvis I har mange af spillerne liggende i forvejen, så bare byg holdet. I kan næsten bygge det, ligesom jeg har gjort det. Der er lige en hurtig ting, jeg vil sige til jer dog. Det er fordi, at jeg har faktisk hørt, at der er nogen, der har klaget over, at spillerne er blevet lidt dyrere. De spillere, jeg har brugt i min squadbuilding, er blevet dyrere altså på markedet, efter jeg har uploadet min video. Og det er jo, det er jo egentlig lidt klart, det er fordi, at der måske er mange på samme tid. Lad os sige, at der måske er 100 personer på samme tid, der ser videoen og vil ind og lave den her squad building challenge her, jamen så sidder der 100 personer aktivt og byder på alle de samme spillere samtidig, og så er det klart, så stiger prisen automatisk på dem. Så for eksempel, hvis I kunne tænke jer at bygge det her hold her på mere eller mindre samme måde, jeg har gjort det, altså egentlig som sagt,
Hvis I har nogle danske spillere, jamen så bare smid dem ind et eller andet sted. Det kan også være, hvis I har en dansk højreback, jamen så gør I bare sådan her selvfølgelig, og smider ham her herover i stedet for, altså intet problem. Og det kan gøres på så mange forskellige måder. Men altså kig, hvad I har danske spillere, gerne hvis I har målmand og så videre, så byg det op på samme måde som mig. Lige et enkelt link til Daniel Vaz herop, som lige linker ned til noget spansk liga. Og selvfølgelig, som sagt, det kan godt være, at prisen på ham her Ramis stiger efter min video her, når jeg har lavet den. Så hvis jeg tænker at lave squadbuilding-challengen, så find eventuelt en anden utrolig billig spiller. En utrolig billig inform, som I kan linke nogen op til. For eksempel, jeg kiggede, okay, jeg har en dansk spiller fra Celta Vigo, det vil sige den spanske liga. Så hvad var der af billige inform fra den spanske liga? Der var så ham her, så ham brugte jeg selvfølgelig bare. I kan bare gøre det på hvilken som helst måde, jeg har lyst til. Også altså, kig, hvad I har af tippeligaen spiller i klubben. Selvfølgelig skal der være minimum 5. Men altså, herop foran, hvis I gør ligesom mig, I kan smide 5. Hvilket som helst tippeligaen spiller inden. De skal bare alle sammen være, gerne alle sammen være fra Norge også selvfølgelig. Og I kan bygge, altså, I kan få de her til måske alle sammen samle måske 2-3.000 coins max, alle de her spillere op foran, og de her spillere hernede, altså I kan gøre det super super billigt, og selvfølgelig så hjælper det som altid endnu mere, hvis I har spillerne liggende i klubben i forvejen. Så yes, nu jeg lige hurtigt vil kigge, det var om jeg kunne spare penge, eller hvad var jeg gået og købe med Kappa her i stedet for, men så bare smide en spansk højreback ind fra La Liga, så det kigger jeg lige hurtigt på, hvem vi har. Vi har her Malo for eksempel, jeg tror gerne det giver fuld kemi stadig, det giver fuld kemi stadigvæk. Selvfølgelig får mit lidt mere kemi, fordi at mange af mine spillere har loyalty bonus. Vi kan se faktisk 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 af mine spillere havde faktisk... Ej, det er så ikke 8. Det er 7 af mine spillere, lige når det havde allerede loyalty bonus i starten. Så der bliver selvfølgelig lidt minus kemi, men jeg tror stadig umiddelbart, det går fuldt op. Hvis I, vi kan faktisk lige hurtigt regne kemien sammen. Jeg regner lige hurtigt kemien sammen uden... loyalty bonus oveni. Okay, så lige hurtigt ved at regne det ud, kan det faktisk godt være, at det bliver lidt et større problem, fordi det ser ud til, at jeg faktisk har præcis 100 kemi her. Hvis vi lige hurtigt tager det igen, vi har 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70 her. Det er alle spillerne på 10 kemi, og så putter vi de her 2 med 6 oveni. Det er 12 i alt, det er 72, eller 82, sorry. Og så plus de sidste 18, som jeg har oveni, for de her to spillere med 9 kemi. Det giver faktisk 100 kemi i alt. Og så minuser det med, hvor mange spillere jeg har med loyalty bonus. Det vil sige 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så det giver faktisk kun 92 kemi. Så her er det så, at jeg vil foreslå jer, hvis I ikke har alle, hvis I ikke har bare 3 af at de her spillere, eller bare 3 spillere, alle de mangler er 3 spillere liggende i klubben, allerede i forvejen, som I enten har pakket eller spillet over 10 kampe med. Så de har loyalty bonus på. Hvis I skal bare have 3 af de spillere, så kan I bygge holdet på nogenlunde samme måde, som jeg har gjort det. Men ellers så skal I faktisk til og ud og... bygge det på en lidt anden måde end jeg, og det kan man sagtens også gøre, og det burde faktisk ikke være noget som helst problem. Men hvis I har bare 3 spillere med loyalty bonus liggende, som I kan putte ind, som passer fint på den samme måde, som jeg har bygget holdet, f.eks. bare 3 spillere fra Tippeligaen, altså det kunne jeg forestille mig, at der var nogen, der havde i hvert fald, så kan I bygge holdet på den her måde her, så er det faktisk intet problem overhovedet. Hvis I vil have en ekstra kemi, så kan I faktisk også gøre Daniel Vaz om til CDM, så er det faktisk kun 2 spillere med loyalty bonus, I mangler, så ja. Yeah. Men okay, vi sender den, bum, og vi har altså fået selveste årets spiller, Mike Jensen. Vi kan se her, Tippeligaen, årets spiller, squadbuilding-challengen er altså hermed klaret, og vi får Mike Jensen sindssygt kort, by the way, altså ser virkelig, virkelig lækkert ud. Det kunne være, man skulle prøve at bygge sit danske hold igen, nu med ham her på her. Jeg skal i hvert fald prøve ham, det kan jeg godt love jer for. Giv mig ham i klubben selvfølgelig. Og så går jeg lige hurtigt ind og klarer de her 3 guldopgraderinger, også bare så vi lige har nogle pakker at åbne. Og således blev det gjort. Det tog godt lige 3-4 minutter at lave, intet problem. Det er selvfølgelig, vi går ind, ser, er der faktisk, der er nogle promopakker. Der er 25 pakker, okay, ikke at jeg tænker mig at åbne dem overhovedet. Men vi har de her 3-2 sjældne guldspillerpakker, ikke før vi får noget specielt lige, men bare lige for hyggens skyld selvfølgelig. Og vi får, okay, faktisk et stort flag i den første, vi får, hold da kæft, okay. Vi får Mads Hummels i den første, hold da kæft. Det er noget af en pakke, at han egentlig ikke er walkout. 47 rated alligevel. Ikke en dårlig start. Well, det var da noget af en fantastisk start. Lad os se, om vi kan fortsætte stimen i den næste pakke. Vi får
Savic. Okay, det er faktisk en fin nok forsvarsspiller, men... Ja, kunne have været meget bedre faktisk. Okay, lad os lade være med at spille dum her. Det kunne have været meget bedre. Indtil sidste pakke er selvfølgelig. Lad os se, om vi kan få noget godt. Lidt større flat den her gang. Og vi får... Gudalsch. Okay, fra Ajax. CDM der. Hans kort ser faktisk sygt godt ud. Eller ikke sygt godt ud, men altså... 86 fysik er rimelig vildt. Og så får vi også Werner. Jeg hader bare at få en spiller i en låst spillerpakke, altså som låst, når man allerede har en i klubben af dem. Nu skal jeg lige se, kan ham her, ja, ham er, okay, ham kan godt sælge, så er det fint nok. Sælger selvfølgelig bare ham til salg i stedet for, endet problem. Gemmer Gudelj i klubben, og så er vi sådan set færdige med det, vi har fået. Special card Mike Jensen, som vi lige kan faktisk hurtigt finde ham med det samme. Bum, vi har ham altså her. Kortet, som sagt, ser rimelig godt ud, og så havde vi selvfølgelig også de der tre pakker bagefter, hvor vi faktisk pakkede Mads Hummels i en af dem. Syre Fresh Rated, ikke engang en walkout, det var lidt ærgerligt. Kunne have været fedt lige at få med ellers, men stadig tre, eller i hvert fald en rimelig god spillerpakke, og så får vi selvfølgelig også Mike Jensen i samme video. Mere kan man ikke spørge efter. Så, ja, fantastisk EA. Jeg takker mange gange for en gang skyld. Mange tak. Men udover det, så er der altså ikke mere at komme efter i den her video her. Vi har klaret endnu en squad building challenge, og jeg tror faktisk også meget snart, så kommer den der player of the month, som jeg meget, meget, meget gerne tror bliver Hazard. Jeg er ikke sikker endnu, men det er selvfølgelig den, der de altid kommer med, ligesom de kom med Son og De Bruyne. Når de kommer, så laver jeg selvfølgelig også den med Hazard, eller... Okay, nu snakker jeg så om det her Hazard, der får den, men med hvem end der får det kort. Jeg laver selvfølgelig også squad building challengen med den, og så viser jeg selvfølgelig til jer, uploader den til YouTube og alt det der, selvfølgelig, som altid. Men ja, hvis I kunne tænke jer at se endnu flere squad building challenges, hvis I synes, jeg skal lave en squad building challenge med den nye Player of the Month, som snart kommer, så gå ned og smid et like på videoen, skriv hvad I synes, jeg kan gøre bedre til andre squad building challenges, når I synes, at jeg skal forbedre, ændre lidt videre selvfølgelig, jeg tager gerne imod feedback, men yes, ud over det. Så er der sikkert rigtig gerne at sige, at tusind mange gange tak, fordi I som er sammen. Pack opening, Watford Career Mode, Budget Builders episode 2 og Ultimate Team projektet. Alle fire kommer ud i den her uge her, så det kan I glæde jer til i hvert fald. Men som sagt, endnu en gang, hvis I nød videoen, glem selvfølgelig aldrig at smide like på den. Det betyder utrolig meget for mig. Hvis I er ny her på kanalen, så må I selvfølgelig også meget gerne gå ned og smide et subscribe. Og for aller sidste gang, tusind mange gange tak, fordi I som er sammen. Og vi ses!